cowboys. Stressede grå, stressede grå. Vestens hårde hanse. Med alt det de skulle nå, med alt det de skulle nå. Ensomme cowboy. Din tid er forbi, din tid er forbi. Den film er færdig. Som du var stjernen i, som du var stjernen i. Hey, kom op snart. Hey, kom op snart. Filmen er færdig, hvis du stadig er vågen. Kunne vi sammen kravle ud af tågen. For de billeder er rullet forbi. Med faste plads. Velkommen til Lille Guske Lovdag, der er... Hvad for noget? Lille Guske Lovdag? Ja, i morgen er det Guske Lovdag. Det bliver jeg altså ikke ret meget klogere af. Jo, for i morgen er det, alle siger Guske Lov. Det er efterårsferie. Mm. Men det, vi skal snakke om nu, det er den krabat her. Og det handler om forurening. For et stykke tid siden, der begyndte fiskerne i Gilleleje pludselig at fange døde hummer. Og vi har besøgt en familie, der bor i Gilleleje. Der er stadigvæk friske hummer til salg i Gilleleje, men... Lasse, hvad er det, der er i den her kasse? Det er forurenede ting og ting, der ikke kan bruges. Altså ting, der ikke kan sælges. Hvad er det, der er forurenet? Det er hummerne. De lugter ikke så godt. Prøv at lukke. Ej, puh, ja, den her lugter virkelig ret ulækkert. Snakker I om det i skolen, Lasse? Forureningen? Ja, altså, da det, vi lige har fået det at vide, så var jeg lidt sur på en, der hedder Henrik, fordi han, far, mor og landmænd. Så gik mig og en kammerat, der hedder Michael, og drillede, og var også lidt sur på ham, altså sagde miljøskade og sådan noget. Altså, jeg synes bare, det vi har jo lige så ret til at være som landbrug. De kan jo godt klare det alligevel, uden at, kaste alt muligt ud på markerne. Det får ganske vist meget mindre, ikke? Jeg ved ikke. Du skal også leve. Ja, jeg har ikke så meget forstand på landbrug. Men vi skal jo også leve.
Er du så blevet uvenner med din klassekammerat der? Nej, altså, det gik i går en dag efter. Men vi snakkede lige sådan, altså okay, der var også lidt den næste dag. Men han kan jo ikke tage hele skylden alene. Hvem kan det? Det kan nogen? Alle. Også fabrikkerne. Alle dem, der forurener. Hvad synes du, I to kan gøre, din kammerat, hvis forældre er landmænd og dig, der har en far, der er fisker? Det ved jeg ikke. Vi er da bare bestudt fred og så. Det ved jeg ikke. Men ja, hvem kan gøre noget så? Det kan landbruget, det der bestemmer inden Folketinget og så Landbrugsministeriet, eller hvad det er, det hedder, Fiskeriministeriet, de kan blive enige om nogle ting. Du fisker også selv sammen med Carsten, din lillebror? Ja. Hvad er det, I fisker? Ja, vi har en rådelrose, og to gange sætter vi den. Kan I mærke forureningen på dem? Nej, det synes jeg ikke. Altså, det er jo heller ikke sådan nogle fisk, der går så langt ned, tror jeg. Jo, ålen det gør nok, men dem fanger vi også tæt ved havnen, hvor der er forurening. Har du så lyst til at spise de ål, hvis de svømmer? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Der er jo ganske vist nogen, der smagte dem, de siger, at der ikke de er forurenet. Eller de smager i hvert fald ikke så skidt. Hvorfor fanger du dem så, hvis du ikke vil spise dem? Det er for sjovt. Det er bare for, at de skal have noget at lave. Så det er bare sjovt at sætte en ålerose, enten nogle dage senere eller en dag senere. Men du kan ikke rigtig bruge dem til noget? Nej, det ved jeg ikke, om vi kan fryse dem ned, og så vi vil selvfølgelig godt prøve at smage dem, men jeg skal i hvert fald bare ikke smage først. Der var en gang, da Lasse drømte om at blive fisker ligesom sin far. Lasse blev ældre, og forureningen blev værre. Nu har han droppet alle planer om at få sin egen kutter. Lasses far synes også, at livet som fisker er blevet hårdt. Hvor meget fangede du i dag? Hvor mange hummer? Vi havde 59 kilo. Men det er heller ikke en dagløn til tre mand og en båd. Det skal op i nærheden af 100 kilo, bare der er lidt til os alle sammen. Var der mange døde? Ja. Jeg vil tro, ud af de 50 kilo, der har nok været 10% eller sådan noget, der ikke kunne bruge det. 5 kilo i hvert fald af det, men der var mange, der havde mere, og alt andet fisk er jo også dødt. For vi også døde op på stedet. Ja, vi er travle ud, og så har vi noget bundlin og noget imellem travle. Og så skovene til at skrave fiskene sammen, ikke? Man skraber jo bunden sammen, ikke? Vi trækker det jo hen over bunden med 3 mil fart eller sådan noget. Mellem 4 og 5 timer slæber vi travle hver af det, før vi hiver det op. Hvis altså ikke det går fuldt af plader eller lignende ting nede på bunden. Det er særligt slemt nu. Det er ikke været så slemt, som det er nu. Det vi plejer at se herude, det er væk. Det er dødt vand, og vores bedste fiskeplads om vinteren også herude, hvor vi kunne redde dagen, hvis den havde gået skævt, det er også bort. Da jeg kom hertil for, det var midt i 60'erne, der kunne vi nøjes med at sejle 20 minutter ud for at lave en dagløn. Nu skal vi sejle 1,5-2 timer for at få noget, der er acceptabelt. I hvert fald angår tosk og hummer og sådan noget. Der bliver færre og færre penge i husholdningspungen, og familien synes ikke rigtigt, at de kan skære mere ned på tøj og mad. Så måske er det ferien til Skagen næste sommer, der ryger. Fiskerne har i flere år forsøgt at fortælle alle os andre, hvor slem forureningen er. En af de hummer, der har det bedst lige nu, er nok en stor sort en i Danmarks akvarium. Hummerne, de ånder ved gæller, som er dem, man kan se her nedenunder, som er sådan nogle ganske tynde
fødder, kan man næsten sige. Det er næsten det samme som hummerens fødder, som er så tynde, at det ilt, den luft, som er opløst i vandet, den kan direkte trænge ind i gællernes tynde hud, og så trænger den ind i hummerens blod, og hummeren kan leve af den ilt, eller rettere sagt ånde, ved hjælp af den ilt. Jomfruhummer er nogle af dem, som kræver relativt meget iltrigt vand, og hvis vi så kommer ud for en situation, som vi gør i det sydlige Kattegat i de her uger, at iltindholdet falder under en vis grænse, så er jomfruhummeren nogle af de dyr, som dør først, mens der er andre dyr, for eksempel nogle af de snegle, som findes i det her ægle mudder, som stadigvæk lever videre og som kan klare sig meget længere end hummeren, med meget lavere iltindhold. No. Vi taler om, at det er forurening, som har gjort det, og det er der vist ikke nogen som helst tvivl om. Og forurening er jo flere forskellige ting. Man kan forurene med giftstoffer, og så slår man dyr ihjel. Det, der er tale om i Kattegat, er nok ikke en forurening med giftstoffer, men noget så mærkeligt, at vi sender for mange næringsstoffer ud i vandet, og det ændrer hele den biologiske balance. Vi sender næringsstoffer? Næringsstoffer. Når vi for eksempel sender vores spildevand fra byerne ud, så er der kvælstof og fosfor, som er to næringsstoffer. Man kunne næsten sige, at det er en tynd kunstgødning, vi sender ud igen med vores spildevand ud i havet. Samtidig ved vi, at landbruget i mange år har sendt for meget gødning, både kunstgødning og naturgødning, ned i jorden, mere end planterne kunne tage. Og det er nu begyndt at ende enten i grundvandet eller i det vand, der løber fra landbrugsarealerne. Og det vil sige, at næringsindholdet i vores indre danske farvande, det vokser og vokser og vokser. Og så kunne man sige, at det der glimrende af vandet bliver mere og mere nærende, jo mere jo bedre, for det lever vi alle sammen af. Og det er det også set fra visse dyr og planters synspunkt og fra visse organismer. Men når de ting så kombineres med, at vi har en relativt varm sommer, hvor overfladelagene i havet bliver varmet op, og som du ved, så er varmere vand lettere end koldt vand, så får vi nogle bundlag, altså de nederste lag af vand, som ikke blandes op med de øverste, fordi de øverste lag ligger nærmest som et låg over det nederste. Og når der så samtidig er meget næring, så kommer der en stor produktion af små bitte dyr og planter, det man kalder plankton. Og dels tager de iltet, og dels skærmer disse dyr og planter for lyset, så lyset ikke trænger så langt ned, som de skulle. Så det vil sige, at vi har fået et låg på de danske have af vand. Og nedenunder det låg forsvinder ilten så lige så stille, fordi der kommer ikke nyt ilt til. Vandplanterne er døde af lysmangel, og der er ingen opblanding. Og de dyr, der så ligger dernede under låget og meget gerne skulle leve af ilten, de kvæles sig. Og det eneste, vi så kan håbe på, er, at det er, at nogen fjerner det låg. Og det kunne man sige, det kunne vi selv gøre ved at røre rundt i Kattegat. Og det er selvfølgelig så stort et arbejde, det kunne man ikke drømme om, at mennesker gjorde. Men i virkeligheden bliver det forhåbentlig gjort om nogle uger eller måneder i form af efterårsstormene, som rører rundt, fordi de blæser, så at sige, vandet til den ene eller den anden ende af Kattegat, og derved laver en omrøring. Og samtidig betyder det koldere efterårsvejr forhåbentlig, at overfladelaget bliver så meget koldere, at det begynder at synke til bunds.